Hej sammen og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Så er der hår på linsen, jeg kan lige gå væk. I dag så kommer jeg til at lave min smykkesamling, fordi der var rigtig, rigtig mange af jer, der spurgte efter i min sidste video, og det var mega, mega dejligt, at der er folk, der gerne vil se mine smykker. Så det er det, jeg kommer til at gøre i dag, og så skal I bare se mine smykker og sådan noget, og så vil alt være linket ned i beskrivelsesboksen, hvor det er fra og så videre. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal til at komme i gang. Okay, hvis vi starter fra toppen af, så skal vi jo starte med min ørering. Og de her ørering, de er faktisk meget nye. De er fra Pilgrim, og der vil lige sådan komme et klip her, hvor I lige sådan kan se dem ordentligt. Der er de mega fine, og jeg synes også, det er mega pænt sådan at have sådan, hvad hedder det, en rund ørering, og så ved siden af, der har man sådan en lille en. Jeg synes, de er mega fine, altså de er også bare sådan mega nemme style og sådan noget. Jeg er mega glad for dem, og jeg går også med dem sådan hver dag. Og jeg tror, jeg gav 130 kroner for dem i Pilgrim eller sådan noget. Så det er faktisk det er sådan en god pris for sådan nogle ørering her, som der bare sådan går til alt. Yeah. Siden af, hvad har jeg nu ved siden af? Jeg kan ikke huske det. Fuck, jeg kan ikke engang huske, hvad jeg har ved siden af. Hvad for nogle har jeg? Det har jeg sgu da helt glemt. Nå! Okay, dem jeg har ved siden af, de er også fra Pilgrim, og dem her, dem tror jeg, jeg har taget fra min mor eller sådan noget. Fordi hun havde dem i sit smykkeskrin, så tænkte jeg bare, hey, de ser flotte ud. Så tog jeg dem bare lige. Men jeg har også nogle andre, nogle, som jeg fik der, hvor jeg fik lavet hullerne, men de var bare simpelthen for træls. Altså låsen, den var sindssygt træls. Så jeg tænkte, at jeg ville sådan tage min mor eller et eller andet, fordi jeg synes også, at de er mega fine. Og så tænker jeg faktisk, at jeg gerne vil have et hul sådan heroppe. Det kunne være mega, mega pænt. Eller så synes jeg også, at det ville være pænt med endnu et hul, sådan jeg har tre huller. Det må jeg lige finde ud af, ellers så har jeg det fint med, at der er to huller i mine ører. Og jeg synes også, det er mega pænt at sådan have to huller. Det kan i hvert fald anbefales det. Jeg synes, det ser mega pænt ud. Hvis vi går videre, så har jeg jo min halskæde, og dem her, dem går jeg sådan med altså sådan hver dag. Like hver dag. Og jeg har først en lang kæde her, som er fra kæden, den tror jeg, jeg har købt i sådan en smykke sådan forretning. Bare lige sådan lille forretning-agtig. Og så, hvad hedder det, mit kors, det har jeg købt i Henrik Ørsnes. Ja, de laver sådan nogle sindssygt smukke smykker. Jeg har også kigget på sådan en marguerite-ring, der er mega flot. Men den her, den fik jeg i fødselsdagsgave eller sådan noget. Og jeg mener faktisk ikke, den er særlig dyr. Jeg tror, det er 250 eller sådan noget. Og den er endda ægte, så jeg synes bare, det er mega fint og sådan noget. Der er også mange, der får den fra dåb af. Det har jeg så ikke. Jeg har fået sådan et andet kors, der var i guld, men man kan sagtens også bare købe det her, selvom at, hvad hedder det, at man ikke fik det i dåbsgave, eller hvad man siger. Så det er dem, jeg har. Yes! Jeg kan rigtig godt lide, sådan, at der er sådan en lang kæde, og så er der sådan en kort kæde i sådan inden under, fordi det giver bare sådan et eller andet til. Yes! Og heroppe, der har jeg så mit S, eller hvad hedder det, love tag, eller sådan noget. Og jeg tror, det er købt i Henrik Ørsnes også. Jeg mener også, man kan få et, ja, man kan få et fra Jenny Køhne også. Men jeg synes bare, de er mega dyre, og sådan, der er rigtig mange, der sådan ligner sådan rigtig meget Jenny Køhne, og det gør den her. Og kæden og selve det her vedhæng, det er fra Henrik Ørsnes også. Ja. Og så går vi videre til armbånd, og jeg har faktisk begyndt at gå rigtig meget med armbånd. Det gjorde jeg sådan set ikke førhen, men det gør jeg bare sindssygt meget nu. Og hvis vi starter, så har jeg jo først mit ur. Det er ikke hver dag, jeg går med ur, fordi det er sådan, jeg synes godt, det kan være lidt irriterende, og så er det også gået sådan lidt i stykker på en eller anden måde. Den har mistet de her remme her, så jeg er nødt til at bruge sådan et elastik til sådan at holde det. Jeg skal også ned og have lavet sådan en rem til. Men det er mit Dan Wellington ur, jeg tror bare, det er det, der hedder Black Classic eller sådan noget. Og jeg mener faktisk, at det er virkelig gammelt. Jeg tror, det er 3 år gammelt eller sådan noget, og jeg har valgt det guld, hvilket jeg synes er mega irriterende, fordi at nu er jeg jo sølvpige, altså jeg går kun i sølv, så jeg synes det er mega nederen, at det er guld, men jeg kan også godt lide sådan det der med at have noget guld på, og sådan også have noget sølv på, ligesom jeg har med min halskæde, jeg synes også, det er sådan en god kombination, synes jeg. Så ja, men jeg ville ønske, det var i sølv, det ville have været mega perfekt, men det er bare mit Dan Wellington ur. Venstre hånd, der har jeg først et armbånd her, som jeg faktisk ikke ved hvorfra, men det er sådan det her, hvad kalder man det? Jeg ved egentlig ikke, hvad man kalder det, men det er i hvert fald bare sådan et, hvor det sådan er åben her, vi står. Og så er der bare sådan nogle dyr på, løve, en elefant, en næsehorn og sådan noget, jeg synes bare, det er mega pænt. Ja, det er faktisk begyndt at gå med. Indenunder, der har jeg så et armbånd her, som jeg har fået min veninde i julegave. Og det er jeg mega glad for, jeg synes det er mega pænt. Og det var også med i mit julegavehold, så husk at tjekke den video ud. Så ja. Og så går vi videre til det, som nok nogle af jer sådan, mest har glædet jer til. Og det er selvfølgelig min fingerring, fordi at det er jo selvfølgelig det, jeg går allermest op i, det er fingerring. Fordi jeg synes bare, det er sådan mega pænt at sådan have mange ringe. Ja, hvis vi starter med den højre hånd, så har jeg først en ring bare... Nu fortalte jeg min kæreste, at jeg fandt den i et bowlingcenter, og jeg tror faktisk altid, jeg har sagt i min video, at den er fra Henrik Ørsnes. Men det er den bare slet ikke. Den er fundet i
et bowlingcenter for altså rigtig mange år siden, så ja, men den er ægte, så jeg tænkte bare sådan, here we go, altså. Og jeg synes bare, den er mega fin og sådan med sådan en, hvad hedder det, sommerfugl på. Ja, det går jeg også med hver dag, det er lidt underligt, sådan, den har jeg fundet i et bowlingcenter, men ja ja, altså fint nok. Så har jeg den sidste ring, det er en flatring, hvis man skal sige det sådan. Jeg mener, det er den fra Jenny König, der hedder flatring, og den her, den så hedder et eller andet andet, men det er sådan samme, hvad hedder det, mønster, der er på de begge, så jeg kan godt kalde det her en flatring på en eller anden måde, for den er jo også flat. Men det er en flatring, og jeg er sindssygt glad for den. Den er fra Pernille Køjderen, og jeg købte den faktisk, når det lige efter min fødselsdag, hvor jeg lige havde fået lidt penge og sådan. Og jeg gav 350 kroner for den, hvilket er sådan en mega god pris for en ring. Jeg synes også bare, den er flot. Jeg vil rigtig gerne have, at den sådan skal være på min lange mand, og så skal jeg have en eller anden her. Måske den fra Månesten, den der hedder en Gusta-ring eller sådan noget. Jeg er ikke sikker på, hvad den hedder. Men den vil jeg i hvert fald sindssygt gerne have. Og på min højre hånd, der har jeg så min W-ring fra Garber, og den har jeg nok også set et par gange, for jeg tror, at jeg har haft den med i mit fødselsdagshaul. Men det er min W-ring, og den er jeg sindssygt glad for. Jeg tror, det er den bedste ring, jeg har. Og jeg synes bare, den er fucking pæn, virkelig ærligt. Jeg elsker den af hele mit hjerte. Og jeg fik den i fødselsdagsgave. Jeg mener, den koster 530 eller sådan noget. Hvilket også er sådan, jeg synes 500 kroner for sådan en stor ring, det er så altså mega billigt. Og jeg synes bare, den er mega flot. Mega god sådan til sådan julegaver og fødselsdagsgaver og sådan noget. Så synes jeg, det er et mega godt ønske sådan noget. Og så på min lange mand, hej, der har jeg en V-ring fra Jenny König, som jeg fik i julegave, som jeg stadigvæk er mega, mega glad for. Og jeg ved godt, at det er sådan en ring, som sådan, måske er gået lidt af moden-agtig, men jeg synes bare, den er mega flot, og jeg er også bare mega glad for den og sådan noget. Og synes jeg også, den passer mega godt med, hvad hedder det, mit Garber-ring, fordi de har sådan det der samme metal-agtig, sølv-look, hvis I forstår. Jeg synes bare, de passer mega godt sammen, og så vil jeg gerne have sådan endnu en ring på min, hvad hedder det, ringefinger. Og jeg mener også, at den koster 500 kroner, hvilket også sådan er en super pris, fordi det er jo også Jenny König, altså det er jo også et godt mærke og sådan noget. Så den er jeg mega glad for. Generelt bare glad for alle mine smykker. Og så vil jeg lige hurtigt vise et armbånd, som jeg også bruger rigtig meget, men det bruger jeg jo ikke så meget mere, fordi nu er det sådan vinter og kedeligt og sådan noget. Men når det er sommer, så bruger jeg også rigtig meget mit armbånd fra en Instagram-side, som er by Maggie Poulsen, hvilket, ja, hun laver nogle rigtig fine smykker, og hun har lavet det her, som jeg har købt. Og det er bare et muslingearmbånd, som jeg sindssygt meget inde sådan om sommeren og sådan noget. Jeg elsker at gå med dem, de er virkelig, virkelig flotte. Også sådan, hvis man skal have dem på anklerne eller sådan noget, så de er også mega pæne. Men det er fra by Maggie Poulsen, og det bruger jeg også rigtig meget, men der er ikke lige sådan vejret til det lige nu. Der er nok lidt kedeligt udenfor. Men når det er sommer og sådan noget, så har jeg det nærmest på hver dag. Så. Men det var bare egentlig alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at du kunne lide den. Og så håber jeg, at I fik noget inspiration måske til, hvad for nogle smykker I kan købe. Og sådan, ja, det var i hvert fald mega hyggeligt at vise jer mine smykker. Så ja, jeg håber egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!